Jeg vil hermed prøve at belyse, hvordan en hårgiver den fungerer på denne her bil her. Og det man starter med at gøre her, det er, at man tilslutter vores ledninger til vores hårgiver her, henholdsvis plus og minus. Og så går man ind og sætter tænding på bilen. Den skulle så gerne vise, i det tilfælde her, 12 volts. Så kommer der både en minus og en plus til den. Så vil den elektroniske element virke. Derefter så tager man lige den her og sætter over i den grønne ledning her og prøver at gå ind og starte bilen. Så vil man simpelthen kunne se på selve multimeteret, jeg lige har her ved siden af her, en signal fra selve hårgiveren af. Det er så den, der giver signalet op til vores tændingsmodul. Det vil jeg så ikke komme nærmere ind på her, men det var bare lige selve udmålingen af vores hårdelement.